Det ved jeg, det var. Hvad? Og det var de forkerte indstilling, jeg har sat dem til. Den var ikke startet, eller hvad? Nej, først nu. Du havde taget et billede af det, ikke? Så Steve. Hvor har jeg gået nu? Jeg siger, når der er gået et minut. Er der er gået et minut? Sikker vinder. 1 minut. Med dem for helvede. Det er sorte, det er lort. Jeg er ikke glemt at fortælle dig, det er tørret kaninlort. Men jeg skulle ikke bruge kussen. Husk at tykke din mad 23,5 gange. Halvanden. Grov efter 5. Så er du lige sort først, eller hvad? Men nu er jeg sorte ned. Jeg håber, du får det dårligt. Det får godt. Jeg tror, du får det dårligt. Jeg tror, du får det dårligt. Jeg styrer sorte pølser til rød og kugle. To minutter. Kom nu. Kom nu. Du skal ikke sætte det på pakken. Vi skal sluge den med i gang. Tænk på det fiskeolie. Det er piller. Tag nogle vingummi imens. Slet vi kommer bare ud som hele stykker igen. Det er jo ikke dårligt. Og så? Fuck, der er mange sort. Jeg var væk på at købe det sort. Men der er 75% mindre kalorier. Det synes jeg lige, vi skal have med film. 75% mindre. 65% mere smag. Stefan, spis. Om 65 herovre. Ej, det er sorte, jeg også se. Kom nu. Kom nu, Stefan. Tyk. Køb. Det er world record, det der. Der er gået 3:17. Vi sidder så meget fast i tænderne, jeg lige står ud af tænderne først. Hvis du skal kaste op, skal du kaste op ned i skålen, så du spiser det senere. Og så. Kan du ikke bare tage sådan en håndfuld og sluge dem? Åbn svælget. Det er bare helvede. Jeg er kun med vand. Han kæmper. Det er ulækkert med meget sluge. Er det? Ikke snyde. Det kunne være sjovt at tælle, hvor mange stykker du har spist. Hvor mange stykker du har fået den sekunde så. Vi er nået 4:16. Der er verdensrekord, der er verdensrekord. Kom så, Stefan. Kom nu, Stefan! Push yourself. Det er vi slet ikke spise. Der er snart ikke flere sort. Der er du mig op igen. Du skal synge mig helt. Må jeg bede om noget vand? Nej. Nu er jeg det godt. Åh. 5 minutter. Kom Stefan. Det var så godt noget på 10. Ja, 7 han også. Så I tager sig sammen. Så siger jeg sikkert, at man skal tygge dem. Nej, jeg tror ikke, jeg skal bare ned. Jeg tror ikke, du kommer i skole i morgen, Stefan. Fuck, så bliver det surt, at jeg skal fremlægge det samme. Skynd dig for helvede. Kom. Du må ikke smaske. Står i konkurrencen.
Hvad? Vi har lige konkurrence her. Om? Stev spiser 3 poser slik på mindst tid. Han er oppe på det der tilbage, og der er gået 6 minutter. Og vi snakker Nej. 3 gange 115 gram. Både af ham. Hvis det var den eneste, der kan. Han sætter verdensrekord. Hvor er han bedre? Det skal med i Guinness. Jeg var lige ved at kaste op før. Så var det lige på vej igen. Kom nu, Stev! Kom nu! Den skal tykkes. Munden skal være ren. Og så, du kan lige nå det under 7. Slug det! Film min i munden, film min i munden. Ja! Sådan, Stefan! Yes! 06:35:01. High five. Hej. Ja. Det var hans fodbold, han har fodbold nu.